I eksemplet her får vi at vide, at trekant ABC og trekant A1B1C1 de er ligedannet. Vi kan nu finde resten af sidelængderne i de to trekanter ved at bruge skalafaktoren. Vi indser, at siden AC og A1C1 de ligger ens, og vi har oplysningen om sidelængden for begge to. Derfor bruger vi dem til at bestemme skalafaktoren. Vi finder, at skalafaktoren er 2. Når den er brugt sådan her, så er skalafaktoren en forstørrelsesfaktor, for vi går fra den lille trekant til den store. Vi kan nu for eksempel beregne længden af siden A1. Længden af A1, det er nemlig bare skalafaktoren, som jo var 2, gange længden af A. Og længden af lille a, den har vi oplyst herop. Vi ved, det er lille a, for den ligger over for store a. Den er 2. Så vi har altså, at længden af A1, det er lige med 2 gange 2. 2 gange længden af A. Og det er jo 4. Så siden A1, den er 4 lang. Nu kender vi de tre sidelængder i A1, B1, C1. Men vi mangler at beregne sidelængden C herop. Da skalafaktoren går fra den lille til den store, og vi skal bruge et eller andet med C nu, så må vi skrive, at C1 er lige med 2 gange, for skalafaktoren var 2, C. Og i denne her lille ligning, der er det C1, jeg nu kender. Den er nemlig 8. Det indsætter jeg lige. Så har jeg 8 er lige med 2 gange C. Og så skal jeg bestemme C. De fleste kan nok gætte, at C skal være 4. Men ellers så kan vi bare isolere C ved at dividere med 2 på begge sider af lighedstegnet. 8 divideret med 2 er lige med 2C divideret med 2. Og de her to tal går ud, så det her det er bare lige med C. Det er en brøkregneregel, at de går ud, men man kan også forstå det som, at man har et tal C, så ganger man det med 2, så dividerer man det med 2. Det kan man lige så godt lade være med. Men uanset hvilken måde vi tænker på, så har vi fundet ud af, at længden af C, den er 4.